så er jeg ligeglad, hvor de skal køre hen. Og skal vi køre 7 gange i en rundkørsel, fordi det skal tage et kvarter, så gør vi det. Der må de køre en 3-4 gange rundt i rundkørsel, fordi du har det med, at I skal være fremme på et bestemt tidspunkt. Er det ikke rigtigt? Jamen, det er helt en case for sig selv, det her Mogens, det er nødt til at sige. Men det handler jo om, at jeg kan ikke forstå, at med den verden, vi lever i nu, at man ikke kan planlægge, at man rammer et sted klokken 90 minutter før kampstart. Nej. Altså, så nytter det jo ikke noget, at vi kommer 2,5 timer før, fordi at vi er kommet for tidligere sted, eller fordi man ikke lige har tjekket GPS'en eller noget. Og så er jeg nødt til at sige, der går jeg ikke på kompromis. Altså, Nej. Vi har en helt klar rytme, så er jeg ligeglad, hvor de skal køre hen. Og skal vi køre 7 gange i en rundkørsel, fordi det skal tage et kvarter, så gør vi det. Og de er jo bagud 3-0 lavet de første 20 minutter, det var helt rundt. Altså, nej. Men det er rigtigt. Og den er god nok, ikke? Jo, den er god nok, og så handler det måske også lidt om et galopperende OCD-gen her.